Jeg har engang i et andet eksperiment også. Og det er egentlig fordi, jeg har en helt ny anlagt græsplæne. Og alle har sagt til mig, at jo højere man klipper den, eller jo mindre man klipper af, jo mindre vil den gro. Og princippet det var, at jo mere man klipper af, jo mere klippeaffald er der, jo mere nitrogen kommer der ned i jorden, som er ren gødning til græsplænen. Det giver super god mening i mit hoved, og jeg tænker også, det er helt rigtigt. Det jeg kunne se, da jeg slog min græsplæne de første par gange, det var, at det lagde sig i klumper, det her græs, fordi det var så saftigt. Det vil sige, at det blev ikke spredt ens ud over det hele. Nu har jeg slået den, en del gange efterhånden, men jeg synes måske, at det bliver mere og mere jævnt, det klippeaffald, jeg har, så det sådan fordeler sig og ikke ligger sig i kæmpe store klumper. Men det jeg tænkte, det var, at det kunne da egentlig være sjovt. Jeg synes i hvert fald, det kunne være sjovt at finde ud af, var det rigtigt? Så nu har jeg simpelthen gjort det, at jeg har taget min græsplæne, som I kan se her bag mig, og klippet det i 2 forskellige længder. Og det har jeg gjort 2 gange, og den ene gang, det er så i dag. Og det vil jeg prøve at blive ved med. I hvert fald noget tid, og så se, hvad der sker. For det, man klipper kort, bliver det bare boostet helt vildt, så jeg skal slå det oftere. Eller sker der ikke noget? Fordi mit mål var jo, at jeg ikke skulle slå græs så tit. Så ja, vi må se, hvad der sker. Nu vil jeg i hvert fald bare lige prøve at græsplænen lidt her. Her er det, jeg har slået højt. Jeg ved ikke, hvor nemt det er at se lige nu. Man må i hvert fald se stregerne meget tydeligt på det, der er høj her. Faktisk cirka derfra, hvor bolden ligger. Der er det så slået en del kortere. Nu må vi se. Jeg synes egentlig, det er et spændende eksperiment. Jeg synes, selvfølgelig ligger der lidt mere græs, der er klippet af. Der hvor jeg har klippet det kort. Men jeg synes egentlig ikke, det er vildt meget mere. Altså det er her jo også, når jeg kigger på det, der har været langt. Det har det jo også. Så ja, vi får se, hvad der sker. Jeg ved det ikke, men tiden må vise det. Hvis I vil følge med, så må I gerne det. Det ville da være hyggeligt.